Sanne, hvad er det, du har gang i her? Jamen, vi har gang i at lave en mammut til vores roverbanket. Vi har lovet, at vi vil stå for roverbanketten på den store årslejr, som vi skal på her i sommer. Og det skal være sådan et hulemandstema. Og derfor har vi besluttet, at fordi vi er de rosa elefanter, så skal vi selvfølgelig lave en rosa mammut. Og det er så den, man kan se her, med stødtænder og med snæbel og med det hele. Så den skal bare lige tørre, og så skal den male selvfølgelig. Men der er mammut, og der bliver lavet meget fine, fine malerier, som man kan se her, med, der hedder sådan nogle hulemalerier, ja, som skal hænge på væggen i det telt, hvor vi skal lave vores roverbanket. Og vi har også gang i at lave nogle sten og nogle køller, som man kan se derovre, som sådan skal ligge rundt omkring. Så vi tror egentlig, det bliver ret fedt. Vi glæder os meget til at høre, hvad folk synes om det. Så, men det er den del, der er jo det udsmykning jo. Så skal vi også stå for mad og for underholdning og alt muligt. Men det har Janni blandt andet totalt styr på. She is in front. Det er super. Så, ja. Mange tak. Det glæder vi os til.